Obligationslån af gruppe 3. Morten, Rikke, Thomas, Frederik og Kenneth. Morten går ind i banken. Morten vil gerne låne 1 million kroner. Banken giver Morten et lån på 1 million kroner. Men da kursen er 95, modtager Morten kun 950.000 kroner. Det vil sige, at Morten betaler 1 million kroner for et lån på 950.000 kroner. Derfor har han realiseret et kurstab på 50.000. Udover kurstabet skal Morten også betale renter af millionen. Facts om obligationslån. Låntager skal underskrive et gældsbevis, som giver långiver pant i låntagerens faste ejendom. Låntageren kan kun låne 4% af ejendommens handelsværdi. Låntager betaler ud over rente og afdrag til et reservefond. Obligationstyper. Vi har annuitetslån, stående lån, altså fastlån, serielån, variabelt forrentede lån, andre obligationslån.